Ja, goddag. I de coronatider, der gælder det om at være selvforsynende. Så det gælder bare om at så nogle underbækkapsler. Det er jo så først i maj. Så. Hvis vi så går hen til omkring nu her, der kigger vi lige, kan vi lige se, så nu er det hele begyndt. Jo, de er gavn i blomst. De er gavn i blomst. Det er jo nogle vældig underværk plante. Så nu må vi jo heller lige prøve at se. Ja, for søren, det var dog med gevinster. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Nej, bare hjem plant. Det er da fantastisk. Se. Er det ikke bare godt? God dag. Hej.